Velkommen til denne tekniske guide om Dyson SV12. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Dyson SV12 blinker rødt og ikke vil starte, kan det være et tegn på, at der er problemer med motoren eller batteriet. Dette kan ske af flere grunde, såsom overophedning eller et defekt batteri. Hvis problemet ikke bliver løst i tide, kan det føre til større skader og dyre reparationer. Til denne reparation skal du bruge en stjernes kronerugetrækker, en flad S-kronerugetrækker, en ny motor til Dyson SV12, en ren klud og eventuelt lidt silikonefedt til at smøre delene. For at åbne din Dyson SV12 sikkert, skal du først fjerne de synlige S-kroneruer med din stjernes kronerugetrækker. Vær forsigtig, når du åbner enheden, så du ikke beskadiger plastikken. Når du har åbnet enheden, skal du finde motoren, som typisk sidder fastgjort med et par S-kroneruer. Husk at tage billeder af, hvordan delene sidder, så du nemt kan samle det igen. For at fjerne motoren, skal du løsne S-kroneruerne og forsigtigt trække motoren ud af enheden. Vær opmærksom på de kabler, der er tilsluttet motoren. Tag dem forsigtigt ud, så du ikke river dem over. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har fjernet den gamle motor, kan du tage den nye motor og tilslutte kablerne, præcist som de var før. Sørg for at fastgøre motoren med S-kroneruerne igen. Når du har samlet enheden, skal du sørge for, at alle S-kroneruer er stramme, og at der ikke er nogen løse dele. Til sidst, luk enheden forsigtigt og test, om den fungerer korrekt. For at undgå, at problemet med din Dyson SV12 opstår igen, er det en god idé at rense filteret regelmæssigt og sørge for, at ingen støv eller snavs blokerer for motoren. Det kan også være nyttigt at lade batteriet oplade helt op, før du bruger det igen. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.